Turen på B3. Hvordan lyder gode ben? Ind her. Team CSC sejrer på toppen af Alpe d'Huez. Hvordan lyder en etapevinder? Jeg er glad for det flere montagne. Hvordan lyder det franske landskab? Turen på B3 med Maja Rosager, Sara Otte og B3's udsendte Henrik Lindinger. Hverdag 15-18 på B3. Det man hører, er man selv.